Leder du efter en enkel og pålidelig løsning, der holder din mad frisk og velsmagende i længere tid? Duniform er din alt-i-én løsning til emballering af mad og drikke. I en tid, hvor hygiejne er vigtigere end nogensinde, giver forsejlingsmaskinen Duniform dig alt, hvad du har brug for til at arbejde mere effektivt, samtidig med at du bevarer og forlænger holdbarheden af dine fødevarer. Uanset om du har en lille takeaway eller en fuldt udstyret catering service, til måltidslevering vil du finde en Duniform-løsning, der er omkostningseffektiv, pålidelig og fleksibel. Manuelle, halvautomatiske og fuldautomatiske Duniform-maskinerne passer til alle typer virksomheder og kan bruges til at forsele drikkevarer og mad i glas, kopper, skåle eller bakker. For en mindre virksomhed kan en manuel maskine være tilstrækkelig. De er robuste, hurtige og nemme at bruge. Hvis efterspørgslen og produktionen stiger, kan du nemt opgradere til en af vores halvautomatiske maskiner. Har du brug for at håndtere større mængder ved højere hastighed, så er en fuldautomatisk Duniform-maskine den rette løsning. Hvis du ønsker at ændre dit produktudvalg eller udvide din menu, hjælper vi dig med at vælge den bedste Duniform-maskine, optimeret til din virksomhed og ønsket produktionskapacitet. Med Duniform kan du reducere madspild, forbedre fødevaresikkerheden og nå dine bæredygtighedsmål, mens din virksomhed vokser. Duniform-bakkerne fås i elegante formater, der er klar til at blive sat direkte på bordet, baseret på gastronom størrelsesstandarden, hvilket giver dig fuld kontrol over volumen, omkostninger og brugeroplevelse. Hvis du har brug for en løsning til smoothies, yoghurt eller andre mindre portioner, kan du blot placere vores kopper, glas og skåle i DF5-maskinen. Duniform-emballagen fås i forskellige materialer, afhængigt af din virksomheds behov for forberedelse, transport, opbevaring og servering. Materialerne spænder fra CPET, PP og APET til biobaserede alternativer såsom bioplast, pap, karton og baggasse. Vælg en forsejlingsfilm, der passer til dine behov og match den med bakken. Du kan endda tilføje et profileret trykdesign for at promovere din virksomhed og øge din brands synlighed. Vil du maksimere holdbarheden og mindske madspild? Vores topmoderne automatiske og halvautomatiske maskiner gør MAPE, Modified Atmosphere Packaging, muligt. Ved at anvende en kombination af naturlige gasser forlænger MAPE fødevarenes holdbarhed med op til 3 uger. Uanset hvilken løsning du vælger, giver Duniform-marken højere fødevaresikkerhed, reduceret madspild og øget kundetilfredshed. Duniform-konceptet udvikler sig konstant, så din virksomhed nemt kan tilpasse sig det stadig skiftende marked. Vi introducerer løbende nye forsalingsemballager, der minimerer miljøpåvirkningen og samtidig sikrer høj kvalitet, bekvemmelighed og hygiejne. Med Duniform vælger du ikke blot en fantastisk emballeringssløsning, men også en solid partner med over 4 års erfaring i fødevareemballageindustrien. Hvis du nogensinde har brug for vores støtte, er vi her for dig. Fra valg af den rette maskine og emballage til at komme i kontakt med vores omfattende netværk af lokalt godkendte servicepartnere. Duniform, lad os være din partner til den ultimative emballeringsløsning.